Nu. Atomets opbygning. Atomernes forskellige indre opbygning er årsagen til, at der findes forskellige grundstoffer. Atomerne består af elektroner, som er negativt ladet, protoner, som er positivt ladet, og neutroner, som er neutrale. Læg mærke til, at protonen og neutronen begge har en masse på ca. 1 unit, mens elektronens masse er ubetydelig i forhold hertil. Antallet af protoner i atomkernen bestemmer navnet på atomet. Hydrogen har en proton, oxygen har 8. Normalt indeholder et atom samme antal elektroner som protoner, så atomet er hverken positivt eller negativt ladet. I naturen findes der også ioner, der har en ladning. Positiv, når der er færre elektroner end protoner i et atom, negativ ved et større elektronantal. Elektroner kredser omkring kernen og er arrangeret i forskellige skaller og har energitrin. En elektron i en af de inderste skaller har mindre energi end en elektron, som befinder sig i en skal længere ude.